Jumbers fik ordet ind i sin hul. I vor skir, dir, dir, dor, mut, mut, mut. Inge skyld, det hed det muffin. Sige det muffin, og det hed det boomershutten. Den svigte hul, den svigte hul. Her vil du hup. Den svigte gul, den svigte hul. Den svigte, den svigte hul. Den svigte hul. Donut.